Så jeg har været udsendt til Afghanistan og Irak i alt 2 år. Er du slet ikke nervøs eller bekymret for, hvad der kan ske? Selvfølgelig er det. Jeg tager ikke bare afsted fuldstændig upåvirket, fordi du ved ikke, om du kommer hjem igen. På den anden side, du er blandt så gode soldater, du har så godt udstyr, du har så god, solid erfaring, at du ikke på den måde løber rundt og er bange. Men jo, altså, man sidder der i flyet på vej til en krigszone og tænker, okay, var det sidste gang, jeg så min mor eller min kæreste eller min hund? Ikke? Nogle tanker gør man så. Men det er også nogle overvejelser, man skal have gjort sig, før man vælger sig til den forretning. Fordi du kan ikke altid løbe rundt og tvivle og være bange. Altså, så bliver dit liv et helvede, ikke?